Så skal vi kaste os ud i det? Ja. Ja. Det har betydet rigtig meget for mig at komme af med min eksamensangst. Den måde, hun forklarer tingene på, giver en tryghed, så man ved, hvad man går ind til. Når man har det sådan, som du har, så har kroppen nærmest taget over. Du kan ikke forhindre dig selv i at få hjertebanken og få klamme hænder og få kvalme og alt det der. Fordi at du har ikke adgang til den del af dit sind, hvor at du skal gøre det. Men den adgang har vi under hypnose, og det er derfor, vi bruger den. Jeg følte mig meget hurtigt i gode hænder. Jeg følte mig meget velkommen, og jeg følte mig mødt, og jeg følte, at hun forstod det dilemma, jeg stod med, og hvad det var, jeg havde brug for. Ja, du kan faktisk bare, hvis du har lyst, lukke dine øjne, og så fremkalde billedet af din helt private, dejlige blomstereng. Når en klient kommer her for første gang, så kan de godt være rigtig nervøse og anspændte, og det kan jeg godt forstå. For det første så har de et problem, som de rigtig gerne vil af med. Det er virkelig, virkelig vigtigt for dem. For det andet så betaler de også mange penge for det. Og for det tredje så er de jo ikke vant til sådan nogle mærkelige ting som hypnose og trance. Tillad de forskellige muligheder at komme til dig. Når jeg gik fra Karin, så havde jeg det godt, og jeg havde det meget bedre, end da jeg kom. Jeg var ofte sådan lidt forundret over, at det lykkedes hende at finde ind til nogle ting, som jeg ikke selv havde set var en problematik eller var en forhindring for, at jeg kom derhen, hvor det var, jeg gerne ville være. Så den måde, vi reagerer på for 90% vedkommende, har det intet med det, der sker i nuet at gøre. Jeg elsker det, jeg laver. Jeg elsker at skabe forandringer. De folk, der kommer her, de kommer her jo, fordi de er låst fast eller kørt fast i det, som de går og bøvler med. Og det ultimativt vigtige, for at jeg ved, at jeg har gjort mit job rigtigt, det er, at folk siger, jamen nu føler jeg, at jeg har valgmuligheder i mit liv. Jeg føler mig ikke længere begrænset. Jeg føler, at jeg ser lyst på fremtiden. Eller de bare siger lige så stille, jamen ved du hvad, Karin, nu ser jeg helt anderledes på det. Så ved jeg, at vi sammen har skabt en forandring. Et helt konkret eksempel på en ting, Karin har hjulpet mig med, er det at ringe ud til potentielle kunder. Jeg er selvstændig, og det er en af de vigtige opgaver i min forretning. Og det synes jeg var rigtig svært. Det har Karin hjulpet mig med, at det er blevet en nem ting for mig at gøre. Det bliver nok aldrig en favoritopgave, men det er ikke svært for mig at gøre længere. Jamen, jeg har fået nogle værktøjer af Karin, som hjælper mig. Hun har givet mig nogle øvelser, jeg kan lave før og inden eksamen, som giver mig noget ro, og det er rigtig rart. Jeg har nogle ting, jeg også selv kan gøre op til eksamen. Altså, jeg føler virkelig, at jeg er et helt andet sted i dag, end jeg var, da jeg mødte Karin første gang. Når du er klar, så kan du igen åbne dine øjne og kigge på mig og sige, at jeg har det godt. Jeg har det godt.